Jeps, hej. Det her er modul 6 om elektricitet. Jeg starter med at vise, hvordan man måler strømstyrke og spændingsforskel. Hvis vi starter med strømstyrke, så har vi det her parameter her. Bum. Som vi ser her, så siger den, det er 0,45 ampere. Og spændingsforskellen, det her, det er vores voltmeter. Bum. Hvis vi tager den med begge modstanden er 0,45, og hvis vi kigger her på, hvis vi måler den uden modstand, så er den på 9, ligesom batteriet. Yes. Og hvis vi kigger på målet strømstyrken og forklarer, om der er forskel, som vi kan se, så er den det samme over det hele. Og den er 0,45 ampere, og det er fordi den er lovpasset den totale ladning i et isoleret system af kvadratet. Og det strømstyrke handler om mængden af baserede ladninger. Er det jo altså er ladningen helt det samme, og ergo er strømstyrken det samme. Hvis vi kigger på spændingsforskellen derimod, kan vi se her, der er 9, der er 4,5. Og det er, hvis vi måler den uden modstand, er den selvfølgelig 9, fordi vores batteri sender 9 volt ud. Og hvis vi måler den med de her modstand på vores 10 ohm på vores ressourcer og vores lampe, så er den selvfølgelig 4,5. Og spændingsforholdet, den omsatte energi per baseret ladning er også konstant, hvis kredsløbet er uændret. Så det løber rundt er konstant, så ja. Den er hele tiden 4,5 her og der, og 9 heroppe. Hvordan beregner man modstand og effekt i pæren? Hvis vi starter modstand det er R, bestand som R, hvor U dividerer med I, hvor U er spændingen og A er strømstyrken. Nej, I er strømstyrken. Og hvis vi kigger her på modstanden, så kan vi se, at vi har 9 volt ud af vores batteri. Divideret med strømstyrken, som er 0,45. Og det giver så 20, og som vi kan se, så passer det, at målt i ohm. Vi har 20 ohm på den her, og 10 ohm på den her, og 10 ohm på vores batteri. Og effekt, hvis vi skal regne effekt, det er betegnes P, og det er så U gange I. Og det er så effekten i pæren, så det er den spændingsforskel, vi har med pæren, som så er U gange I, som er svaret til at sige 4,5 gange 0,45. Som er 2,02 af effekten i pæren. Så. Yes.